Og velkommen til første spadestik her nede på Hunørkajen. Det er jo et fantastisk, at man kan få sådan en flot vejr til at holde første spadestik i, det synes jeg. Det er jo anden gang, vi skal tage første spadestik her nede i det her område. Først så var det Karrehuset for nogle år siden, og nu er det så Hunørkajen. Og vi vil gerne sige Horsens Kommune tak, fordi vi som boligforening får lov til at være en del af den vækst, der er på boligområdet i Horsens Kommune. En vækststrategi, der fra kommunens side prioriterer både privat byggeri og heldigvis også almene boliger. Og det er vi naturligvis rigtig, rigtig glade for, at der er en fordeling af det. Vi er glade for som boligforening at få lov til at også bygge på de mere attraktive grund her i Horsens og også andre steder i kommunen. Og der er ingen tvivl om, at det her område det er og bliver helt unikt. Det er det allerede, men når først man nu bliver mere færdig med området, så bliver det helt fantastisk, vil jeg sige. Så er det også, så bliver vi stillet spørgsmål en gang imellem, om nu også, at der er behov for, at vi bliver ved med at bygge boliger i Horsens Kommune. Det er der nogen, der spørger os om, det kan vi ikke rigtig forstå, men det gør de. Og så må vi jo svare, at jamen, så lang tid kommunen vokser med ca. 2.000 i øjeblikket de sidste par år, med 2.000 flere indbyggere om året, jamen så er det også behov for flere boliger. Så tænker jeg også, at jeg kan jo ikke lade være med at sige det, Peter. Fordi nu stod vi lige nogle stykker og snakkede om. Nu har vi jo sådan en lille ting her ind imellem Karrehuset og så Hunørkajen. Ja, det kunne jo lægge sådan med et grønt område med tiden og så videre. Ja. Nej, nu kommer jeg til at sige det alligevel. Ja, okay. Projektet her på Hunørkajen, det er jo 25 familieboliger og 50 ungdomsboliger. Og det er et af de større projekter, vi er i gang med, må vi sige. Når det er færdigt, jamen så har vi jo 13 familieboliger, varierende i en størrelse fra 78 til 110 kvadratmeter, 3 og 4 værelses. Vi får 12 familieboliger på ca. 50, og så får vi 50 ungdomsboliger, også 2 værelses, med et sted mellem 43 og 50 kvadratmeter. Og den samlede byggesum er ca. 105 millioner kroner. Så jeg vil bare ønske held og lykke med det fortsatte byggeri. Og jeg ved ikke rigtigt, er det ikke sådan, at man må godt give sådan et byggeri, et trefoldigt elev, det må man godt. Må man ikke det? Hurra! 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 Tak, ja. Så vil jeg give ordet. Jeg er rigtig stolt af at stå her i dag, og det er jeg af flere forskellige årsager. Det er jo sådan måske afslutning på den her del af Hunørkajen, som rækker hen mod Albos anden byggeri herhen og private investeringer i byggeri længere hen. Jeg synes, når vi kigger over på det, der er bygget af Svanegruppen her, så er det blevet, som man betragtede det i starten, da visionen blev præsenteret. Det vil jeg gerne rose for, og jeg er også overbevist om, at det her projekt, som Albo via Svanegruppen også arbejder på her, det bliver mindst lige så godt og lige så afslutningsmæssigt flot på det her areal, som det er. Så kæmpe, kæmpe ros til visionen bagved. Og ikke mindst også for udførelsen og den måde, som det står til færdig på i dag, inklusiv promenaden, der står om foran, som vi jo får lavet fra helt ud til Løsbøjhavnen, når havnen engang er helt udbygget. Og jeg håber også, at det her projekt det bliver udført lige nøjagtigt, som I har tænkt det, og som visionen har været for havnen, at her skal være plads til alle, der har måttet have råd til at, eller har lyst til at flytte til Horsens eller etablere sig på vores havn. Det er målet. Det er også målet med de næste projekter, der skal komme, at det skal være blandet bydel for alle os. Så tusind tak, fordi I også fører den vision ud, og også tager ansvar for det. Det er det, boligforeningen de skal, sammen med de private investorer, så kæmpe, kæmpe stor respekt for det. Det var det, jeg vil sige, og så vil jeg slutte af med at sige, tak fordi I også tager ansvar for de grønne arealer. Ja. Så. Er det sådan? Så er vi her. Hvad i byggeriet være for alle horsensianer? Ja. Tak for det. Ja, så skal I få